er hun ikke bare kære. Hvad skal vi starte med? Er det ost, eller er det blænder? Hvad tænker du, vi starter med i dette juleshow? Måske skal vi starte med Lille smule kødsovs. Start med en 2 små skefulder ned i skålen. Ned i skålen. Skeen er ikke varm. Jeg kan dufte det. Hvor er det lækkert. Prøv at gå hen til det igen og dufte. Så kan du dufte bedre. Det dufter mega godt. Er du klar til at putte lidt? 2 skefulder. Start med det, så nogle plader. Har vi plader? Hvor er pladerne? De der. De er. Det ser godt ud, det der. Det kan ikke spises. Ikke nu, det skal først ind i ovnen. Og så skal vi have julelasagne til mig. En til dig, og en til mig, og en til lille mor. Har du nok på nu? Nej. Så skal du have plader på, jo. Det er kun 2 små skefulde til at starte med. Og så bagefter, så tager du... Sådan, og så gør vi på sådan. Så put 3 plader på. 1, 3, 2, 2, 2. Nej, jeg kan ikke spise. Vil du gerne prøve, Arne? Med din mund. Jeg vil meget gerne prøve. Må jeg lige se? Nej. Godt. Tak skal du have, Lava. Og prøv. Derpå. Godt. Hvor er det lækkert. Hænder lige. Hvor skal det hen? Ja. Ekstra til højre og en lille bit af bjælder. Men du må ikke lægge det på de andre. Og så putter du 3 store plader på salat med kål på. Ikke med kål på. Med kål? Ikke med kål. Det er vel lækkert med noget kål. Så. Har du lyst til stykker herfra, Arne? Hvor? Her. Herfra. Herfra. Derfra tager du stykker. Nej, det er ikke der, Arne. Skal jeg tage den her lidt længere hen til dig? Ikke nu. Der. Altså ikke så stor. De der små stykker. Den, så put den på pladen der. Det er en fest! Hvad sker der? Endelig. Ja! Du gjorde det, Arne. Derpå. Derpå. Ej, Arne. Det smager dårligt. Nå, må ikke tage min mad? Må ikke tage... Giv mig! Jo. Den går derpå. Så. Hvor meget skal der på? Hvor? Nej. Lille deleprop. Hvor? Du lader på det forkerte, Arne. Du ligger om på din manden. Hvor mange har vi nu? Kan du tælle? 10, 20, 100. Nej! Køb.
Kød. Jeg elsker mjød. Det smager godt. Den bliver da så flot, den der. Og det er også lækker. Glade jul. Dejlige jul. Og det diller daler ned i lasagnen. Spiser med munden fuld og gaver. Prøv at duft. Prøv at dufte af det. Så skal vi lægge flere plader på. Læg dem der. Kom med nogle plader. Der. Der er nogle. Der, Arne. Jeg er samlet den op. Jeg er altså ikke ret mobil. Altså, jeg er en krokodil. Så skal vi gå hjem. Og så smider vi ned i lasagnen. Nu er det lidt sovs. Mornésauce. Fyld på. Tror du, det var nok? Må vi smage det? Mayonnaise. Man kan købe en plade på en gade. Prøv at kigge, Arne. Er det et godt ord? Arne. Jeg har lavet en bro. Rutsjebane. Men jeg har lavet noget lækkert her. Prøv at kigge. Altså. Prøv at dufte til det. Wunderbar! Den dufter godt. Hvad mere sovs? Det hele. Hele muligheden. Kom til den. Kom så, lava. Kom så, lava. Jamen, prøv at give. Arne, der er mere der, men det kan ikke komme ud. Ej, det er okay. Jeg tror, du har det mistet. Nu er der en brun skæs der. Spiser du det i sovsen? Ja. Hvad mangler vi så? Er alt kød derovre? Ja, der kan du spise det. Jeg kan alt spise det. Det er det dårlige. Du skal da oven først. Smager det dårlige. Der er vådservietter. Giv mig vådserviet. Vådserviet til mig. Arne. Der. Tak skal du have, Lava. Jeg søger I godt. Ja, det er du. Jeg må også søge godt. Rigtig sød på sovs ind i min mund. Og den savl. Ej, prøv at kigge på det. Så skal vi have lidt plader på igen. Ja, det vil jeg gerne være med til. Hvor er det? Hvor er det? Ja, der er en plade der. Og så mens vi spiser lasagne, så vil jeg gerne spise nogle julegaver. Det er kun ærvandsgaver, dem kan vi kun tage på søndag. Må jeg ikke spise dem? Jo. Jeg smækker en i stykker til dig. Og flere brædder. Lidt flere blader til mig. Du kan du over. Det var ikke så godt ramt, det der. Det var ikke godt at ramme. Nej. Hvor mange plader har du på nu? Har du talt dem? Skal vi have et lille ekstra der. Og så skal vi have mod. Er det resten af kødet, der skal på nu? Er vi ved at være der? For jeg er sulten.
er så sulten som en krokodille. Mere sovs. Ja, så meget sovs som muligt. Og så skal der eddermame være plads til, hvad er det, vi elsker. Lasagne. Jeg ville have sagt ost. Ja, Men vi elsker også lasagne. Er alt kødet for gryden på? Nej, der er lige lidt mere. Nej. Det var flot. Så mangler du bare ost. Okay. Ej, hvor er den flot. Ja. Nå, giver. Virkelig flot, den har du lavet helt selv. Og hvor gammel er du? Er du 2? 4. Så det er 2 plus 2. Så er du 4. Vil du gerne prøve? Prøv igen. Du må gerne gøre resten. Ellers kommer jeg til at spise det hele. Jeg tror, det skal... Jeg tror, det skal derned. Mor, spise det. Du må ikke spise det. Man må Du godt. må ikke, nej, du må ikke spise det hele. Nej, man må ikke spise det hele. Det skal være nok til din mor og far også. Hvor jeg glæder mig, min mave rumler. Kan du høre det? Ja. Perfekt. Tak, Lana, du er så sød. Du rammer helt perfekt. Så kan du lægge resten på. Du rammer i hvert fald lidt derovre. Små krummer. Så er du god til at hjælpe mig. Så sætter resten på. Sådan. Det er verdens flotteste lasagne lavet af lava. Ja. Oh my. Oh my. Du har også lavet den, ja. Det er flot af Arne og mig. Ja, Nej, Musa er sjov. det er et mega godt team. Der var ost og mayonnaise sjovt. Det var lækkert. Jeg Det glæder er mig fordi, til det var med ost. Mayonnaise sjovt og ost. Putter du den så i ovnen? Jeg er virkelig sulten. Og tak for ost og mayonnaise sauce. Velbekomme.